Jeg er i gang med at lave en gang feta her. 8 liter sødmælk, som er blevet varmet en lille smule op, og så er der tilsat lipase og kærmælk, og nu er der tilsat osteløbe. Og jeg vil bare lige, det her, det er, synes jeg, er den sjoveste del af processen her, hvor man sådan, der sådan stivner, bliver sådan helt gelé-agtig budding, og så skal den bare skæres igennem i sådan nogle små tern her på begge leder, og så begynder det stille og roligt at falde sammen og skille sig i valle og ostemasse. Så. Nu er der gået 10 minutter, og det er begyndt at skille lidt her, så nu skal det røres godt igennem, så det begynder at skille endnu mere. Og jeg slår nogle af dem her i stykker. Og så skal der røres med et kvarters mellemrum 5 gange sådan her. Så det må være, fordi det ikke skal gå alt for hurtigt. Men det her, det var i hvert fald første gang. Så kommer der låg på igen, og vent 15 minutter. Så er det gået et kvarter. Jeg rører igen. Godt og grundigt. Og så gør jeg det 3 gange mere, indtil der i alt er gået, det bliver så en time og 10 minutter fra jeg skar i det. Nu er jeg færdig med at røre i osten her, og det har delt sig fuldstændig. Så nu skal det drænes, sådan så man får alt vallen fra, og alt ostemassen bliver tilbage. Og man kan købe sådan nogle smarte former og bakker og alt muligt, og de er sådan forholdsvis dyre. De er sikkert meget gode at have til at lave fastost og sådan noget, men til feta her, der behøver det altså ikke at være så fancy. Der har jeg bare taget sådan en bøtte og boret en masse huller i, så de er så store, at vandet løber ud, men så små, at de holder nogenlunde på ostemassen. Og så løber al vandet bare ned i en stor gryde her. Og det passer med, at den ostemasse, der er, det passer sådan cirka med de 2 beholdere her til at starte med. Når man hælder det over, så bliver det til stadig med halvdelen og 2/3, når det så er drænet fuldstændig. Så det skal bare herover i alt sammen, og til at starte med her, det er jo primært valle, indtil jeg lige kommer lidt i bunden her. Og vallen kan man altså bruge til at bage af, hvis man ikke lige har nogen husdyr, der kan nyde godt af den. Og man kan bage af den i stedet for vand i dejen, eller man kan lave vallost af vallen, sådan norsk myseost, brunost, eller sådan noget, ligesom sådan noget italiensk ricotta. Så man skal gemme vallen. Nu har fetaen stået og drænet i cirka et døgn, og alt vallen er heri, så der er cirka 7 liter valle af de 8 liter mælk, der var i alt til at starte med. Og jeg endte med at tage en tredje bøtte for ikke at skulle vente på at kunne hælde i, så jeg bare kunne hælde det hele over i med det samme. Og det her, det er så meget det er sunket sammen til, efter det er blevet drænet. Så skal osten skæres i nogle forholdsvis store stykker, og så i en saltbag. Det er 300 gram salt opløst i 2,5 liter vand. Og så skal al osten bare heri og ligge og salte i 3-5 timer. Jo længere det ligger, og jo mindre stykker man skærer det i, jo mere salt ender fetaen med at blive i sidste ende. Sådan her ser det ud, efter det hele er kommet i gryden, og så får det lov til at ligge et par timer. Og vallen her, den har jo stået syrnet cirka et døgns tid nu, så den er klar til at blive brugt til at lave valleost af. Jo mere sur valleost man vil have, jo længere kan man lade den stå i syrene, og ellers kan man komme den i køleskabet, hvis man ikke har tid til at få lavet valleost lige med det samme. Fetaen her er saltet færdig. Jeg har lige vejet den, der var lige godt 1200 gram. Den skal skæres i de stykker man gerne vil have, og så kommes
i beholder. Nu er fetaen kommet på glas, og så skal der olie på. Jeg bruger bare en almindelig madolie, billig madolie. Og så kan man også komme krydderi på. Hele fed hvidløg, chili synes jeg er rigtig godt, eller friske krydderurter. Og man skal bare sørge for at fordele det godt, det krydderi man kommer i, fordi de stykker feta der ligger tættest på for tydeligvis mere smag end de andre. Når der så er blevet hældt olie på, og man har lukket glassen, så skal de stå på køkkenbordet i et døgns tid, og så kan man sætte dem i køleskabet. Så skal de stå i køleskabet i 2 døgn, og så er de klar til at spise. Men jeg synes de bliver bedre, når de har stået i køleskabet i 2 til 3 uger.